I hverdagsaktivisterne, der har vi et motto, som hedder, ingen kan alt, men alle kan noget. Og det er et motto, der er enormt vigtigt for os. Hverdagsaktivisterne har til formål at skabe større inklusion og aktivt medborgerskab for mennesker med handicap. Og det gør vi ved at facilitere en masse former for muligheder for de her mennesker for at komme ud i civilsamfundet og blive en del af foreningslivet. Målgruppen i hverdagsaktivisterne er primært mennesker med udviklingshandicap, men vi rummer også mange andre typer af handicap, samtidig med at vi også har frivillige, som ikke har et handicap. Eventfrivilligheden, den handler i bund og grund om, at vi kommer ud til byens store som små begivenheder i København, når vi er aktive frivillige. Og her deltager vi eksempelvis til arrangementer som Copenhagen Pride, Ungdommens Folkemøde og mange andre arrangementer. Vores andet metodespor kalder vi for peer-frivillighed. Det er mennesker med udviklingshandicap, som gør en frivillig indsats for andre mennesker med udviklingshandicap. Vi har igennem vores undersøgelser kunnet erfare, at 100% af de frivillige de oplever at være blevet en del af et fællesskab. Jeg tror på, at vejen til at inkludere mennesker med handicap i samfundet i den grad kan sættes i spil igennem frivilligt arbejde.